hvad er det hedder? Vi er somewhere in Sweden, ja. Det er svært, ja. Ja. Og det er jo blevet super vejr, og vi har lige skulle ind provianter her på depotet, og nogen har skulle af med nogle dødvægt. Vi kører faktisk meget godt i øjeblikket sammen her. Vi har en 80 km hjem. Så det er dejligt.